Imens kaptajn han prøver på for at forsikre sig selv om, at det hele det er sikkert, så vil jeg bare sige velkommen til det, der muligvis bliver den sidste video i Days Gone-spillet. Skitso, ja, han fik altså lige skåret halsen over en gang i sidste video. Spoiler alert! Og nu gælder det altså kaptajnen og Deacon. Han halter altså lidt, så det kan være, at kaptajnen trods alt kan gøre et eller andet. Jeg kunne ikke godt have lagt det checkpoint der, bare lige lidt længere op, så han ikke skulle gå 20 meter derhen, altså. Men hvilken rejse det har været. Jeg synes, historien er blevet bedre og bedre. Der er sket nogle ting undervejs, som jeg havde troet, men som jeg ikke har set komme overhovedet. Men muligvis slutter det altså her. I hadn't felt in a long time, and I know that a lot of you might have felt the same way, and I think that if we just can... Deacon? I'll have your side on. Jeg tvister så, at du skyder Sarah. Fordi kaptajnen har fået dig vandt? Nå. It's all over. Your militia is done. Would you like some tea? I'm sure you would. Sarah, would you pour the Drifter a cup of tea? The Ark was our only hope. You realize that, of course. When the world was cleansed, it was the only thing allow us to rebuild. Everything was here. Protected. Saved by the grace of God. We never did find someone to play the piano, though, did we? Ah, it doesn't matter now. When all this is gone, there'll be nobody left to hear the music. You've destroyed us. You destroyed everything we worked for. No, Colonel, you did. You started this holy war. You don't give them the choice. Og selv i sådan en verden her, hvor at alt er gået under og så videre, så er det altså religion, der er skyld i krig. Det er vanvittigt. They're just looking for a meal, and they don't kill. Ligesom i den virkelige verden, selvfølgelig. No! Hvad sker der? Nå, forgiftet. Hvordan kan han ikke have opdaget, at der lå en hel blomst ned i hans kop? Altså, det giver da ingen mening. Altså, naturligt kigger man da lige ned i koppen, når man kigger, og især når det er te, så kan du da se bunden. Eller det er bare mig. Og så tænker, kan vi vide, hvad det er for noget, der ligger dernede? Det ligner godt nok noget, det Sarah har arbejdet med. Og som jeg har set inde på hendes laboratorie, det kan være, det giver mig superkræfter. Hvem ved? Og hvad med alle de folk, der stod rundt om? De var bare ligeglade sig. Eller hvad? At deres leder lige døde. Pej på det store hul. Nå, dammit. Han er derhen. Han er i luften. Hey, could you set up a triage tent over there? Hey. Hey, there's a cave entrance over there. You'll find supplies and bandages. Get some men. Go. You, let's go. Ricky! Patty. Does anyone hear me? I can help. I'm a doctor. Så det vil altså sige, der døde simpelthen ingen hovedpersoner. Killed or wounded by the blast, pretty much just gave up. Where is Boozer? Ricky, I need some help over here. The north gate, the south gate, move. Ricky. Yeah.
Hey. Me. Det ligner altså ikke spillet er færdigt endnu. Hov, Boozer. Så noget han har ud. Sorry, I'm late. No. Yeah. No. I jumped. No, what the fuck? Just before I ran out of bridge. I saw the truck. No. I felt the blast wave. Even under 10 feet of water. Now that was a ride. What? Men undskyld mig, så vi ikke? Vi så da lastbilen fra alle mulige vinkler, hvor han... Altså, der var der ikke noget, der hoppede ud fra. Altså, der kunne det da godt lave en hemmelig vinkel eller et eller andet, som man tænkte, det var muligt. Der er lidt noget tyndt noget i historien, det her. Så, Maybe someone's been looking for you. What? Kind of would shut up about it. Yeah, don't listen to him. It was really more his idea. Ricky, Eddie! Which one of you is driving me out of this shithole? Var det det sidste så? Ligger lidt op til det, gør det ikke det? It's all yours, brother. So I hear that you're staying on to rebuild. Not all the colonel's ideas were bad. Ja, som jeg sagde i den sidste video, så ligner det altså et sted, der er meningen, at der skal laves en ny camp. He left us here to rot. If it wasn't for him, we'd all be dead. Whatever, man. And I think we'll try this again without all the army man bullshit. Om der kommer et Days Gone 2, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det på nogen måde kommer til at lægge op til det eller noget som helst. Men der går ikke nogen rygter om det, altså. Man må ikke godt, de kan få stykket et eller andet sammen. Altså, jeg synes, selvom det har fået dårlige anmeldelser, spillet, så synes jeg altså, at historien har været fuldstændig fantastisk. Gameplayet, lige pludselig så vendte det altså for mig, da jeg kom sådan 10 timer ind i det. Så hvis jeg skulle give det en anmeldelse, så ville jeg altså give det sådan noget 7,5 eller sådan et eller andet. Altså, det har været, der har været nogle fejl. Tidmissionerne er fuldstændig ligegyldige. Det er irriterende, at der ikke er den samme kredit i alle campsene. Det er sådan noget, de har valgt, men det er stadigvæk irriterende. Våbne er der ikke særlig mange af. Selve skydedelen fungerer ikke sådan super godt. Det fungerer okay. Skilltrees'en er fuldstændig ligegyldige også. Altså, jeg... Det kan godt være, det gør en lille forskel, men så meget har det altså heller ikke gjort for mig. Og meget, meget uinteressante skill trees. Andre motorcykler kunne der også sagtens have været. Men det er, har altså været en verden, der har været fantastisk at være i. Og så er selvfølgelig spillet har været alt for langt selvfølgelig også. Men det har været værd at spille, det føler jeg altså. Man skal lige over de første 10 timer og lige vende sig til spillet. Men derfra, så suger spillet sig. Eller så suger spillet der altså ind i det. Ind i sig, hedder det. I know we got a lot of rebuilding to do. So I'm gonna keep this short. Look, I'm not a leader. Yeah, right. No, I don't care what you say, I'm not. But, you've done something here today. We've done something. We banded together to fight. Not because some asshole told us to, but because it was the right thing to do. And you know what? We won! Yeah, I've seen you struggle to rebuild. I've seen you fight to save lives, to keep people safe, keep people fed. I've seen you sacrifice everything that you have, everything that you are, to make the world a better place. And see, that's why we're still here. That's why we're still here. Because if we don't have hope, for a better life,
or for a future that matters? Yeah. What the hell are we fighting for? Yeah. You know, Iron Mike, he once said to me that we make the world what it is by what we do. What did we do? Huh? What are we going to do? See this? This is the first step. I thought you weren't gonna do a speech. Yeah, I screwed up. What was it? You know, it was all right. For an outlaw biker. Outlaw biker, huh? Are you ready to ride, old lady? I don't know. Depends. Where are we going? Wherever the hell we want. Men jeg kunne godt tænke mig, hvis historien måske tog en ny karakter på et andet tidspunkt i det her. Altså hvor man, altså det ville jo være oplagt at prøve at se, om man kunne få det hele afsluttet trods alt. Altså ligesom er der til der, hvor de får det kureret fuldstændig. Men jeg ved ikke, om der kommer en lille ting til sidst, hvor det ligger op til et eller andet. Det kunne godt lyde som noget musik, hvor det slutter. Det gør det også, ja. Og det er fordi, jeg lige vil ikke have, at man skipper det her. Jeg prøvede ellers. Det har været en fornøjelse at spille. Det har det. Men jeg er lidt spændt på, hvor de kører hen. Om de bare lige kører en tur i verden nu, eller hvad der kommer til at ske. Så derfor prøver jeg lige at lade videoen køre, uden at jeg stopper det. For det er helt tydeligt, at man kan få lov til at spille bagefter også. Altså, at der stadigvæk er ting at lave i verden. Der er stadigvæk sidemissioner og alle sådan nogle ting at give sig til. Alle hordsen og forryddet og sådan noget. Så de har ikke fået... de har ikke fået lukket spillet, kan man sige det sådan. De gør altså, så de godt kan få udviklet et Days Gone 2. Om det bliver lige nøjagtigt den her... sted her, det håber jeg selvfølgelig ikke, det gør. Det vil være for meget genbrug, tænker jeg. Ej, det håber jeg virkelig ikke. Det kommer ikke til at ske. Men ryk det hen til et nyt sted. Måske lave nogle nye karakterer. Kan sagtens være de samme. De har jo... altså, Sarah er jo trods alt interesseret i at prøve at udvikle et eller andet, som kan hjælpe dem. Still remains.
Looks like there's no way around. Looks like there's no way around. Looks like there's no way around. But I know I tried so hard. Okay, nu sker der et eller andet, tror jeg. Eller hvad? Kan jeg skippe det her? Nej. Og ja, altså, jeg har jo den holdning, at jeg ikke cutter i min video, så derfor så får jeg altså alt det her med også. Det er jo en del af oplevelsen, når man sidder og venter på de her cutscenes her, så I kan godt skippe lidt i videoen. Det gør altså ikke noget. Jeg nyder bare lige at være lidt i det. Og lige komme lidt ned på jorden, de suge ind, det der er sket i historien og så videre. Prøver altså stadigvæk at trykke på forskellige knapper, jeg kan stadigvæk ikke få lov til at cutte det her. Men nu er der trods alt tilbage til Lost Lake. Så kan det være, at vi begynder at slutte nu. Nej, nu kunne jeg få lov til det. Jeg sad lige i min egen verden.
Nå, skal der være lidt flere missioner. Nu fik jeg en trophy mere for Days Gone, som om det er færdigt. En sniper rifle. Nyt skin. Ny pistol. Nyt skin. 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 Where's my damn ring? Days Gone complete. Congratulations on completing the story of Days Gone. Ja, der står bare, at jeg kan lave lidt mere. Find your damn rings. Hvad skal det sige? Så jeg er simpelthen ikke færdig endnu med historien. Puha. Ej, det kan ikke være ret meget. Find where's my damn rings. Det må være noget med, at han gerne vil fri til hende eller sådan et eller andet. Det kan næsten ikke være andet. Jeg prøver altså lige at se, hvor meget der er tilbage. Jeg har sådan en guide, jeg går ind og kigger. Det skulle være den tredje sidste mission, det her. Okay. Hold da kæft, den er godt smadret, mand. Men ikke desto mindre, så har de der godt nok formået at bibeholde alle tingene her. Nå, jeg vælger så lige en gang her at sælge alle mine bounties. 650 bounties. Me and everyone else. And no, det var så ikke nok til at stige i trust stadigvæk. Sindssygt. What's up? So how's life without the militia? Oh, great, man. Og kæft, man, det kræver meget. Og klækker godt nok meget lige nu spillet også. Øj, den vil jeg sgu op der, så må vi hellere gøre det. Hvorfor fanden jeg skal herop? Kan vide, hov, der ligger sgu da lige for tidligere. What the fuck? Tænk så, jeg troede, jeg var færdig. Bliver det sgu nok ikke den sidste video alligevel. Det var da dejligt, der lige lå sådan en kasse lige midt på jorden, som jeg skulle bruge. Du havde ringende på en tidligere cutscene. Hvad sker der for spillet? Please, gå tilbage og læg mærke til. Jeg er altså ret sikker på, i starten af den video her i en cutscene, at man så, at han havde nogle ringe på, som ligner dem, han lige nøjagtigt har taget på nu. Nå, er det så igen noget med, at jeg skal køre ud herfra, før den vil load et eller andet? Kunne det sgu godt ligne. Det er også en af de ting, der irriterer mig lidt. At det ikke bare kan komme flydende. Altså, hvorfor kan missionerne ikke bare komme, mens jeg kører her? Altså, det er som om, de lige skal triggers ved at lade, at man kører ud. Og det er også en af de ting, som anmelderne slog ned på. Der var faktisk en ekstra lille ting, som gjorde, at de synes spillet var ret træls. Og det var altså, at de her udviklere her, de havde valgt, at der skulle være et vist antal sidemissioner, man skulle have gennemført, før at man kunne
komme til en ny hovedmission, så der blev man altså tvunget til at blive ved med at lave rigtig mange af de her kedelige missioner. Så det var altså også noget, der trak en hel del ned. Nå, er der en mission, der vil spawn eller sådan et eller andet? Eller hvad? Hey, how's it going? Der var den. Had some time on my hands, made you some shit. Ja, det var så bare Buser, der sagde, at han lavede nogle ting. Always need more shit. Thanks, brother. Deacon out. Deacon St. John, you out there? We got a job for you at the Diamond Lake Outpost. Russell, okay. I'll head your way. Det er også bare en mission, eller en sidemission, lige glad. Kom nu bare med den hovedmission, altså. Hvor svært kan det være at spille? Som om der ikke rigtig kommer mere. Det er bare mærkeligt, jeg har, altså der står i den walkthrough, jeg ligesom har fundet frem nu, at der skulle være to missioner mere. Det er mærkeligt, at han har fået de ringe der. Jeg må bare prøve at fast travel hertil, og så se om den unlocker et eller andet altså. Buy something? Buzz, how's a camper's life? Altså, der er virkelig ingenting. Der er godt nok mange ting, jeg kan lave her, mand. Stop by anytime. Der er kraftedme mange hårdt. Ja, jeg tror, altså jeg slutter den video her, og så prøver jeg lige at finde ud af, hvordan jeg får gang i de sidste to videoer. Det kan også være, at det her det bliver den sidste. Hvis jeg ikke finder frem til noget, så bliver det her den sidste video. Og så vil jeg bare sige mange tak for, at I har fulgt med. Måske hele vejen igennem, måske kun i nogen af dem. Jeg håber, I har nydt det lige så meget, som jeg har. Og så håber jeg bare, at vi ses i den næste video. Og måske i det næste spil. Kan I have det godt alle sammen.